Hvad var det, I sagde? Hvis du holder kæft, så er det meget nemmere. Jeg også gerne kunne synge senere. Jeg er ufattelig stolt af jer, og I er et fedt hold, og I synger fabelagtigt. Alle sammen. Ja. Men jeg tænkte, vi skulle have en sang i dag, og fra det var tyst, er vi jo trætte af. Og så skulle jeg jo vælge en, som passer til os. Og det er ikke en Disney-sang. Men jeg tror, I vil synes om den alligevel. Håber jeg. For jeg synes, den passer så godt for os. We are the champions. Ja! Følg med sammen. Fatter vi jeres løg. Kører vi. I'm after time. I've done my senses. But committed no crime. And mistakes, okay, I've made a few. Ha!